Vi tager til en dejlig natur i Danmark. I dagens Danmark snakker man så meget om forurening, miljøproblemer. Men vi vil så sætte os for at prøve at undersøge, om det faktisk kan være rigtigt. Vi har fundet en lille niche her i dansk natur. Vi tager til Lejre Å. For at se, om forureningen også har indvirkning på dens dejlige form og slynge. Vi vil lave nogle undersøgelser. For at se, om naturen også har skadet her. Med mig har jeg taget Jens som assistent, som allerede er gået i gang med at lave opsamlinger af dyr, planter og andre sjove ting, vi skal bruge til vores besøg. Det er ikke sådan, at så mange undersøgelser skal laves. Så er man travlt. Vores assistent er allerede gået i gang, så vi må videre. Vi må skynde os lidt. Fangsten er godt i gang. Det er ikke slået fejl. Rundtossede dyr, tanglopper. Vi bruger strømmåleren. En propel, der drejer rundt. Måler hastigheden. Mens Jesper han stikker 2 instrumenter ned i. Jesper, kan du lige forklare, hvad de der 2 gør? Det er en iltmåler og en temperaturmåler. Jamen, fantastisk. Og hvad laver du, Jan? Jeg har strømtesting. Lige præcis. Nå. Jamen, hvordan tror jeg, det her det ser ud under vandet? Jamen, hvad siger du til 32,4? Okay. Så det var iltmængden. For at lave fede målinger og gode billeder af naturen, så tager vi da lige et dyk ned under vandet for at se, hvordan det hele ser ud. Ja. Fuglene er også i gang. Det tyder på, at der er lige gående. Strømningshastigheden er. Hey. Action! En af vores forsøg er at måle strømhastigheden. Så til det har vi valgt en fjer, et bark og en pind til at lade flyde ned af floden. Og så har vi målt 10 meter op. Og så tager vi tiden, og så finder vi simpelthen ud af, hvad strømhastigheden er. Så det gør vi lige nu. Jesper står klar med uret, og jeg smider tingene i vandet. Nu! De andre vil kunne måle på dem, da de står længere nede i floden. Skråstreg Lejre. Det er jo et lille dejligt ord, vi har med at gøre. Jesper! De skal med. Vi vil teste pH, så vi har taget noget åvand
Og nu prøver vi pH-indikator ind i. Og så ved at sætte det på... Så ryster rundt. Ved at sætte det på de her farveskalaer, vil vi så kunne finde ud af, hvad pH'en er. Væsken er blevet blå. Det er godt nok basisk. Nu er der så nogen. Vi vil også ordne fosfaten, så vi propper lige noget lækker fosfat. Wow. Snask ned i. Der er ikke så mange algebelægninger. Prøv at se her. Hvor? Hvorhenne? Alle de der. Lidt sprøde af det. Ja. Ja, men det er ikke under algebelægning. Nå. Det tog vist det. Nå, jeg tror det er stille. Prøv at se her. Altså sådan. Det var sprøde af lige næsten på hele gulvet. Altså, algebelægning er kun på den ene sted. Vi er taget ned på den anden side af broen. For at kigge på planter. Og det her, det er ikke en vandplante. Det er en, der er faldet ned fra himlen af, ligesom Dannebro gjorde for Danmark. Men vi vil nu kigge lidt nærmere på planterne, vi kan finde hernede. Men i hvert fald, der kan vi se, at vi har nogle alger, nogle slyngealger her. Og det kan vi simpelthen se, fordi vandet, det simpelthen trækker algerne i strømretningen. Så det slynger sig med vandet. Så har vi herovre, altså man tjekker jo altid, om der er alger på stenene. Og vi kan sådan se, at den er sådan lidt grønlig her. Hvilket kunne tyde på, at der er lidt alger på. Hey, og så er der lige her, under sten, der gemmer sig altid sådan nogle sjove dimser. Og hvis du lige kommer lidt tættere på, så... Ja, den der syver. Det her, det er så en masse dyr. Og det herovre, det er de sorterede dyr. Vi kan se et mønster. Og mønstret, det er, at der er flest blå og grønne. Og også lidt gule dyr. Og så har vi kun fundet et rødt dyr. Og det er sådan så, at når der er mange af dyrene herover, så betyder det, at vandkvaliteten er god. Og når der er mange herover, så betyder det, at vandkvaliteten er mindre god. Så vores prøver viser, at der er forholdsvis, det er okay. Det er okay vandet. Men det kan man også se videre på vores analyser.